I denne video viser jeg, hvordan du får billeder af dine modeller frem på radiosenderens skærm. I radiosenderen er der grundlæggende to forskellige billedtyper. Den ene type er billedet af modellen, som du også kan se her på radiosenderen, et fint billede af en flyvemaskine. Den anden billedtype bliver brugt, når vi tænder for radiosenderen, og den viser den aktive model, eller når vi skifter til en anden model. I det efterfølgende koncentrerer vi os først om at få lagt billeder ind i radiosenderen af vores model. Der er dog nogle krav til billederne. Filtypen skal være af en bestemt slags. Billederne skal have nogle bestemte størrelser. Billederne skal også have nogle navne, som skal opfylde nogle krav. Og placeringen af de her billeder skal også være opfyldt. Filtypen skal være af det, der hedder BMP og 24 bit med 72 dpi's opløsning. Det er standard i Windows Paint, når vi bruger det, men andre billedbehandlingsprogrammer kan selvfølgelig også anvendes. Størrelsen på billederne kan være for eksempel 78 x 52 pixels, så vil det fylde 1 x 1 felt på skærmen, for eksempel samme størrelse som feltet i nederste højre hjørne af billedet, hvor der står Throttle Cut. Hvis billedet er 158 x 52 pixels, så fylder det 2 x 1 felter. Det er for eksempel der, hvor der står Aerobat. Størrelsen på 158 x 106 pixels er et 2 x 2 felt, og det er den størrelse, som billedet af flyvemaskinen har. Og så er det selvfølgelig også muligt at lave et billede, som følger hele skærmbilledet, altså alle 6 x 4 felter. Navnet på billedfilen skal være identisk med det navn, som modellen er oprettet med inde i radiosenderen. Hvis vi eksempelvis har oprettet en model kaldet Anna 2, så skal filnavnet også være anna2.bmp, og vær opmærksom på, at filnavnet skal skrives på samme måde som modelnavnet, store bogstaver, små bogstaver og eventuelle mellemrum. Placeringen af modellens billede skal ligge i den rigtige mappe. På radiosenderen findes der på forhånd den mappe, som hedder Image. Derunder skal der være nogle undermapper, som angiver størrelsen på billedet, og har vi eksempelvis et billede på 158 x 106 pixels, altså 2 x 2 felter, så skal billedet gemmes i den mappe, der hedder 2x2-. Og vær opmærksom på, at x det skal være et stort X. I det efterfølgende vil vi lige se på fysisk på radiosenderen, hvordan det her gøres. Jeg har her min radiosender startet op. Den er forbundet via USB-kabel til min PC. Jeg bruger Windows 11 over på PC'en. Og lad os lige se på inde i radiosenderen under systemmenuen, hvordan de her mapper, som omtalt før, de skal være placeret. Vi kan se alle filer og mapper inde i radiosenderen via vores File Manager. Og her viser den en oversigt over de mapper, som radiosenderen er født med. Mappenavnene giver også en indikation af, hvad de indeholder. Help er selvfølgelig hele online hjælpesystemet i radiosenderen. Image, det er den, vi skal kigge på lige om et øjeblik. Log er hvor data bliver gemt, når du anvender telemetri. MP3, det er MP3-filer, det vil sige, at du kan høre musik, mens du står og betjener din model. Manual er alle manualerne til radiosenderen, de ligger her som PDF-filer. Dem kan du så eksempelvis kopiere over på din PC, og så kan du derfra læse dem, eller en tablet, eller hvad du har lyst til.
De øvrige mapper nedover Maps, det er de kort, man har mulighed for at lægge ind i radiosenderen, således at modellen, hvis der er GPS i modellen, ikke sejler, flyver eller kører uden for et givet område, uden du bliver advaret. Screenshot, det er der, hvor skærmbilleder ligger, hvis du tager nogle skærmbilleder af det, der foregår på radiosenderen. System, den skal være der, det er hele operativsystemet. Så har vi Update, det er der opdateringsfilerne ligger. Util, der ligger nogle hjælpeprogrammer, blandt andet dem, der gør, at du kan lave dansk tale i radiosenderen. Voice, det er der lydfilerne, altså talefilerne ligger. Og mappen Widgets, det er der, hvor de her elementer på skærmbilledet bliver gemt. Det vi skal have fat i, det er mappen Image. Og den er på nuværende tidspunkt tom. Og det er herinde, at vi skal have oprettet de her filer. Så jeg vil lige forlade File Manageren, og det gør jeg op øverst til højre. Så skal vi have koblet radiosenderen op på PC'eren som et ekstra drev. Det gør vi i USB-menuen, og der vælger vi Mars Storage. Så går der lige et øjeblik over på PC'eren. Nu er radiosenderen i gang med at kommunikere med PC'eren og fortælle, at hallo, jeg har altså et ekstra drev. Og så dukker der en stifinder op på skærmen over på PC'eren helt automatisk. Den kom der. Og nu vil jeg så fra min PC'er oprette de her 4 mapper og kopiere billederne i de respektive mapper, svarende til de modeller, jeg har lyst til at se. Således. Så afslutter vi Mars Storage. Og OK til det. Sådan. Så kan vi forlade menuen her. Og så går vi i File Manager. Så kan vi nu se inde i mappen Image, at der er oprettet de her 4 mapper med de navne, de nu skal have. Og de billedfiler, jeg nu har lavet, dem har jeg liggende nede i 2x2. Og der har jeg 2 billedfiler liggende. Gaffeltruck, det er til min aktive model, og det andet er til en anden model. Således, så kan vi lige forlade File Manageren, og så kan vi gå i hovedmenuen. Og fordi jeg nu har lagt en widget ind, som viser mig et billede af modellen, ja, så dukker den automatisk op. Sletter den lige, så kan vi lige prøve at lave den en gang til. Sådan. Den måde, man får billeder frem på skærmen, det er at finde et ledigt område. Jeg har her ryddet et område på 2x2 felter. Trykker op i venstre hjørne. Går i System, og så ruller vi ned over valgmulighederne. Og det, der er tale om her, det er et billede, eller på engelsk image. Sådan. OK. 2x2 felter var der plads til, så den vælger vi der. Og så skal vi have valgt det billede, der skal vises. Det gør vi ved at trykke på Edit. Så får vi File Manageren frem, og det var et 2x2 billede. Sådan. Og det er gaffeltrucken. Når jeg trykker på gaffeltruk, sker der ikke noget her på radiosenderens skærm. Og det er fordi, jeg lige skal trykke på krydset heroppe. Sådan. Så kan jeg vælge gaffeltruk. Tryk på flueben. Så lyser den sådan en eller anden giftig rød farve. Og så op øverst til højre, ud af døren. Sådan. Og så har den smidt billedet ind af min gaffeltruk. Udover at vise bare billedet, så kan man også lave nogle links inde i radiosenderen, altså en anden og hurtigere måde at skifte imellem dine modeller. Jeg prøver lige at bladre en gang ud på skærmbillede nummer 6, og den nemmeste måde at komme derud, det er at bruge den her op til venstre, så kommer vi nemlig ud på billede nummer 6. Og herude er der lagt en genvej, et link til en model. Den tager jeg lige væk, så vi kan se på, hvordan laver vi egentlig sådan en. Så. Og det er ligesom vi gjorde før. Finder et ledigt område, trykker på skærmen, går i System, og så skal vi lige rulle en gang, og der skal vi have fat i det, der hedder Model Link. Sådan. OK.
Og så skal vi have valgt størrelsen, det var 2x2, og tryk på Edit, så kan vi fortælle, hvilken link, altså model, der skal linkes til. Der tilbyder den her gaffeltrukken, det er jo den aktuelle model, det skal det ikke være. Trykker på Edit, og så er jeg nu over i modellisten, og så vælger jeg min lastbil. Den har vi der, Scania 770, sådan, og Select. Og nu har jeg lagt et link ind, så trykker jeg på billedet af min lastbil, så vil den nu gå i gang, når jeg klikker OK, med at indlæse modeldefinitionen. Det gør vi så ikke. Så sådan får du modellernes billeder frem på skærmen, enten bare som billede, eller i det her tilfælde med lastbilen som et link, så du nemt og hurtigt kan skifte model. Som nævnt tidligere, var der jo i radiosenderen mulighed for at arbejde med 2 typer af billeder. I det foregående kiggede vi på, hvordan vi fik et billede ind af modellen. I det efterfølgende vil vi nu se på, hvordan vi får et billede frem på opstartsskærmen, når vi tænder radiosenderen, og når vi skifter til en anden model. Og så vil jeg lige til sidst give en lille bonusinformation. Et opstartsbillede kommer frem, når radiosenderen bliver tændt, og her har jeg på skærmbilledet et billede af min gaffeltruck, og det fylder hele skærmbilledet. Og der er selvfølgelig nogle krav til sådan et billede. Der er igen, ligesom tidligere, filtype, størrelse, navn og placering. Filtypen skal være BMP, 24 bit og 72 dpi, som vi også har nævnt tidligere. Størrelsen. Der gælder, at billedet skal være 480 x 272 pixels, og dermed fylder det hele skærmbilledet, også som kan ses her på eksemplet. Navnet på billedet, det skal være det samme som det navn, modellen er oprettet med, men der skal være et stort S, en understreg, som det første i navnet på billedfilen. Eksempelvis, hvis modellen er oprettet med navnet Anna 2, så skal det her opstartsbillede være et S, stort S vel at mærke, en understreg, og så modelnavnet .bmp. Billedets placering er også vigtigt. Hvor vi tidligere så, at de små billeder skulle ligge i nogle mapper afhængig af deres størrelse, så skal de her opstartsbilleder ligge nede i den mappe, der hedder Image, altså ved siden af de her undermapper. Og så lovede jeg en lille bonusinformation. Hvis du ikke til dine modeller har tilknyttet nogle billeder, så er det sådan, at Graupner giver dig et standard billede. Og det kan du selvfølgelig leve med, men hvis du gerne vil ændre det, så kan du lave dig et generelt billede, som bliver brugt, så frem der ikke er tilknyttet billeder til den valgte model. Her ser du et eksempel på et billede fra min egen radiosender. Til det her generelle opstartsbillede gælder der selvfølgelig også nogle ting, nemlig at filtypen, ligesom foregående, skal være BMP 24 bit og 72 dpi. Størrelsen skal, ligesom de andre opstartsbilleder, være 480 x 272. Navnet skal opfylde et bestemt krav, og placeringen skal selvfølgelig også opfylde et krav. For at fjerne det her opstartsbillede, så er det vigtigt, at det filnavn, du bruger til det generelle billede, svarer præcis til det navn, du har defineret inde i radiosenderen under menuerne System, Info og Update, og så i den rubrik, der hedder User. Som du kan se her på eksempelbilledet, har jeg indgivet mit efternavn, og det vil sige, at
filen skal være et stort S, en understreg, og så det navn, som der nu står her i rubrikken user. Og vær opmærksom på igen, ligesom med de andre billeder, at måden som navnet i user er angivet på, præcis også skal være det med store og små bogstaver, mellemrum osv., som filnavnet skal være. Placeringen af det her generelle opstartsbillede skal også ligge i den rigtige mappe, og det skal være nede i den, der hedder image, altså ikke i nogle af undermapperne, der indgiver størrelse, men bare i mappen image. Som vist lige før, hvor vi snakkede om opstartsbilleder, så vil vi nu se på, hvordan får vi dem lagt ind i radiosenderen. Det er heldigvis meget lige det, vi så før i praksis. Forudsætningen er, at vi lægger billedet over på senderen, så lige en tur ind i menuerne, ind under USB og Mars Storage, så har jeg mulighed for at kopiere filer fra min PC'er ind i radiosenderen. Og jeg har på forhånd lavet billedet, som giver mig opstarten, og jeg har også lavet et generelt opstartsbillede, fordi jeg laver det ikke lige så pænt, som jeg gør. Så jeg kopierer nu billederne ind på radiosenderens interne drev. Sådan. Så afslutter vi her Mars Storage. Sådan. Så skal vi lige ud i File Manager, så kan vi se, hvad der er sket. Vi skal en tur ned i mappen Image. Og hernede ligger der nu 3 billedfiler. Gaffeltruck, det er opstartsbilledet til gaffeltrucken, altså min aktuelle model lige nu. Så er der et opstartsbillede til min lastbil. Og så ligger der her et opstartsbillede, som indeholder mit efternavn, og det er jo det samme username, som blev angivet inde i indstillingerne på radiosenderen. Og det er det billede, der vil blive brugt, når der ikke er lavet et specifikt billede til den model, du nu skifter til. Lad os se, hvordan det virker. Jeg forlader lige menuen her. Sådan. Slukker for radiosenderen. Og så piller jeg lige USB-kablet ud, så ikke vi bliver forvirret over den. Sådan. Når jeg nu tænder min radiosender, så skulle den gerne vise et billede af den aktuelle model på senderens skærm. Der er den forsigtige opstart med username. Og der kommer så fuldskærmsbilledet af min aktuelle model. Og så har jeg herinde mit lille billede. Jeg prøver lige at gå ud på side 6, trykker pil til venstre, prøver linket en gang, trykker på den. Vil du indlæse? Ja tak, trykker OK. Så genstarter senderen nu med min lastbil. Preset position. Sådan. Og så er min glaskilde klar til brug. RF on. Normal.